Kriminalstoffet er stadig Erling Bundgaards hovedområde. I 1977 kommer nogle af sagerne fra folk som de her. De hedder Filthy Few, og de er her på vej til en begravelse. Ja, det var noget med, at han var blevet anklaget for noget voldtægt, han ikke havde gjort. Og han havde siddet 14 dage i spjæle for det og sådan noget. Så var han kommet ud, så står en pigen der, ikke? Hun var kommet derned sammen med et stort muskelbrød. Så gik han hen og pande, står han ikke på skallen og sagde, han kunne bare komme med det samme. Så står han skred. Så den nat, hvor Johnny han blev der sad han inde i danshold sammen med hende. Han havde blevet beskyldt for voldtagen. Og så kom han muskelbrød varm med revolver, og så skød han ham bare, ikke? Fordi han var bange for Johnny. Ja, fordi han var bange for Johnny, ikke? Johnny er ikke det første dødsoffer blandt motorcykelgruppernes medlemmer. En lille uge tidligere er et medlem af gruppen Nørager Mindebanden død i et sammenstød med en anden gruppe. Ja, vi sad og drak bajer, ligesom vi gør nu, ikke? Og så, så lige pludselig væltede det bare ind ad døren, ikke? Med fremmede mennesker der, ikke? Med forskellige ting i hænderne. Så prøvede vi at gribe det først, det bedste, ikke? Og smide imod den der. Så begyndte de at skyde, ikke? Så prøvede jeg på at få fat i jakkevær, ikke? Men jeg nåede lige at lade det, ikke? Så blev jeg skudt i benen, ikke? Så røg jeg på røven, ikke? Så jeg ikke så meget. Så du ikke mere? Nej, det gjorde jeg sådan set ikke. Grupperne ser farlige ud, og nu er det bevist, at de også er det. Men hvem er de, og hvorfor opfører de sig, som de gør? Nysgerrigheden er stor, men man kan vel ikke bare sådan opsøge dem og spørge. Eller kan man? Ved hjælp af gode kontakter, kilder, nogen der var i stand til at etablere forbindelse til det der rockermiljø, så fik jeg kontakt med nogle af de der, hvad vil sige, bander i dag. Simpelthen ved at opsøge dem på de tilholdssteder, de nu havde, og på de tidspunkter, hvor de var der, og det var om aftenen eller om natten, og så lave nogle aftaler med dem om, altså forklare dem helt simpelt. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at lave noget fjernsyn omkring det der, de lavede, og så kunne de jo få lov at sige, hvorfor de gjorde, som de gjorde, og kørte på de motorcykler, som de gjorde, og var så voldelige, som de var, og hvad de nu ellers. Og jeg vil spørge dem om hvad som helst, og jeg forventer, at de svarede på hvad som helst. Det sagde jeg altid. Og så blev der lavet en aftale. Vi har fået ry for, at det er os, der har startet det vold, og det er stigende, der kører i øjeblikket. Har det noget på sig? Sandsynligvis. Ellers har vi ikke fået det. Det er virkelig varme nyheder, der kommer fra de forskellige grupper i løbet af november måned. Og der har også allerede været andre pressefolk forbi, som har gjort sig mere eller mindre heldigt bemærket. Jeg synes, pressen de udnytter det. De får nogle fede historier ud af det, ikke? Altså, sådan nogle aviser, så de tror krammerne ligeglade med, hvad de siger om os. Det er ligeglad hvad med. Nej, nu kan der se, den eneste avis, der har skrevet, hvad der er blevet sagt herom, det er informationen, ikke? Resten, der er der bare blevet lavet om på historien over det hele. Det er ikke engang information, mand. Det er den eneste, der har skrevet rigtigt om os. Ja, vi har selvfølgelig også kunne genkende noget af det. Og sådan et sted som i Ekstrabladet, ikke noget af det, ikke? Det er rigtigt nok, ikke? Men der tager de det fra, ikke? Hvad lyder nu værst, ikke? Alt hvad det der nu rigtig lyder slemt, ikke? Det tager de og sætter i, ikke? Ja. Og sådan, det vi engang imellem siger, der også lyder lidt fornuftigt og sådan noget ud med det gider de ikke at se, vel? Erling Bundgaard tager hjem efter at have mødt Unionen, Filthy Few og Galloping Goose og laver sit program. Men hvis han troede, at han havde hørt det sidste fra sine medvirkende, tog han fejl. Da udsendelsen har kørt hen over fjernsynet en fredag aften, så ringer min telefon, og en meget høflig og pæn mand præsenterer sig og siger, at han er godt nok ked af den der udsendelse der, fordi det ligger sådan, at hans søn, Kim, han jo altså blev hængt ud i den udsendelse. Næste dag blev manden med hjelmen arresteret, sigtet for sammen med andre medlemmer af Filthy Few at have overfaldet en taxichauffør. Hængt ud, sagde jeg. Det skal jeg ikke forstå. Jeg synes ikke, han blev hængt ud. Jeg fortalte kun fakta, at her er manden, og han er sigtet for det og det,